lige før vi skal stive ud her. Ja, vi stiver her. Kom. Ud. Han har en HP ham, den anden. Der står en ude på markerne. Han har body shots 4 gange eller sådan noget. 3 gange. Hans armor og alt er væk. Han har kun hjelm på. Pas på, få HP, bro. Gå i dækning. Det er ikke nødvendigt at dø til ham, når han er fandme... Han er død, ham der. Ja, nej, der er en til. Ja, men ham der er død. Okay, nice. Nej, han er... stadigvæk bag træet, eller hvad? Ja. Ikke dø. Nej, jeg prøver at... Ja, han rusher mig med en shotgun nu. Sygt. Ja! Jeg skyder 3 gange igennem ham!